og velkommen til EPD Insight. Vi giver dig et indblik over alle de EPD'er, der er udstedt i Skandinavien. Foran os ser vi vores EPD-katalog eller vores EPD-dashboard. Vi har øverst forskellige materiale kategorier for alle de EPD'er, der findes i databasen. Vi har også en særlig fane, hvor vi kan søge på alle de EPD'er, der er i databasen. Lad os prøve at kigge på mursten. Her har vi 3 paneler. Til venstre ser vi vores filterpanel. Det kan vi bruge til at registrere eller præcisere, hvad det er, vi leder efter. Det kunne eventuelt være producent eller materialer med særlig lav CO2, vi leder efter. Øverst til højre har vi vores søjlediagram. Søjlediagrammet illustrerer de forskellige materialers CO2-udledning for de forskellige LSA-moduler. Her har vi A1 til A3, A4, A5 samt C1, C2, C3 og C4. Hvis du vil vide, hvad de forskellige LSA-moduler betyder, så tag et kig i vores vidensdatabase, hvor vi har forskellige artikler og andet information omkring det. Nederst har vi vores tabel med al information omkring EPD'erne. Der er information omkring, hvilke producenter, der har lavet nogen, hvilke materialer de har gjort det for, et link til den enkelte EPD, samt information om, hvordan og på hvilke forudsætninger EPD'en er udarbejdet. Til højre har vi de sidste værdier for selve EPD'en og materialet. Hvis du kun vil se information omkring produktionsfasen, så det vil sige A1 til A3, så klikker du der bare her, og systemet retter selv ind, således du selv kan se, hvilke materialer, der har en høj og en lav CO2-udledning. Har du behov for at sammenligne enkelte materialer med hinanden, tryk dig på materialet, hold kontrol nede, og tag de materialer, du gerne vil sammenligne, således at systemet selv retter ind, og du kan se de enkelte materialers CO2-udledning. Sammenligner materialer er det vigtigt at sikre sig, at forudsætningerne for sammenligning er den samme. Det kan være information som EPD-versionen, eller den deklarerede enhed, eller den deklarerede mængde, som varierer. Det er vigtigt, at man sammenligner de samme forudsætninger, således du ikke sammenligner pærer med bananer eller æbler med bananer. Hvis du er interesseret i at finde ud af sammenligningsgrundlaget og hvordan det er bygget op, finder du også information om dette og artikler om dette oppe i vidensbasen. Her kan vi løbende opdatere og udvikle vores dashboard. Du vil derfor opleve, at der kan komme flere kategorier til, samt der kan komme flere materialer i takt med, at producenter og EPD-virksomheder får udarbejdet flere materialer, og vi får adgang til dem. Er du interesseret i at prøve EPD Insight, så tag og klik på priserne heroppe øverst i fanen, for at se, hvilke priser der gør sig gældende, og oprette en bruger. Vi glæder os til at se dig, og tak fordi du så med.